det bedste var nok, altså sådan, også både at vi lærte, der var jo, det har jo ikke kun været fra Utterslev skole, der har også været fra andre skoler, så man lærer også nogle andre at kende, og så synes jeg også bare, at sådan, det er spændende at høre om. Ja, og det har, vi har været nogle weekender, hvor at, ja, hvor vi har, den ene weekend, der kom nogen fra Folkekirkens Nødhjælp, og vi, de fortalte os en masse om, de havde været nede og sådan, altså på sådan en, sådan 6 uger nede i et land, der havde brug for hjælp eller et sted, hvor de så hjalp med at lave en mulig ting. Og det var rigtig fedt, og sådan, det vidste vi slet ikke heller ikke noget om. Og så, vi har prøvet at skrive nogle vers, nogle sange, og sådan male lidt og sådan noget. Ja, hvor kreativ. Ja. Det har jeg gjort.